Blas Riveros. Hvad er han for en fætter? Han er en ung fyr, som kom til udlandet i en tidlig alder, som 18-årig kom til Schweiz. Og så efter 4 år i Schweiz kom han hertil og var ude for et forbandet uheld allerede i første kamp. Og der har jeg set en gut, som virkelig har været mentalt stærk, som selvfølgelig var ked af sin skade, men er kommet sig rigtig, rigtig fint. Han har set fremad, han er ikke en pessimist, han er faktisk en kæmpe optimist. Og så især efter han skade, der tog han en snak med sin familie, som også støttede ham meget. Og fortalte ham, ved du hvad, min søn, det er hvad der sker i fodbold, sagde hans familie til ham, og du skal du kigge fremad. Og jeg har ikke set andet end en meget, meget stærk mental fyr. Ahora ya cada día más estoy listo para poder regresar al campo y súper bien la rehabilitación. Y bueno, ahora casi todos los trabajos estoy analizando con el equipo. Empiezo los calentamientos, rondo, posición de balón, pero en el posición de balón juego de comodín. Así que casi todos los trabajos ya estoy analizando con ellos. Y después de eso, ya empiezo a trabajar aparte con Morten, el que trabaja en el fisio. Con él trabajo más, con él hago más trabajo que con el equipo. Og hvordan ser du nu han på vej tilbage? Altså, hvad er det for en spiller, Brøndby får tilbage, når han er klar igen? Jamen, vi snakker jo dagligt om det. Den behandling, han har fået af alle spillerne, staben, tilhængerne især, fået gaver og sådan, ikke? Så det er altså en spiller, som er topmotiveret. Han går som et løve i bur for at komme i gang. Og jeg ved, at jeg har snakket med fyserne, at deres opgave bliver nu, at holde ham lidt tilbage, så han bliver endnu stærkere i sit knæ og sin muskulatur omkring det. Fordi hvis du spurgte ham nu, så var han klar til at spille i morgen. Y yo pienso que estaría entrenando normal de aquí en un mes. Y en 2 meses ya estoy listo para poder jugar nuevamente, que sería en octubre. Bueno, es nada más para ponerme bien físicamente. Como que ya estoy mucho tiempo afuera del campo y eso me ayuda bastante a que me pueda poner físicamente bien. Y también me voy a entrenar con él porque me gusta un poco también el boxeo. Entonces aprovecho mis días libres y me voy a entrenar con él. ¿Y cuál ha sido tu rol en relación a Blas? Yo he estado ahí desde el primer día. Yo lo encontré en el lufthavn. Og vi hjælper ham med alt det, vi kan. Vi er en slags værtsfamilie for ham. Han ringer i tid og utid, når han har brug for hjælp. Min kone holder ham lidt i ørerne med at betale sine regninger. Og det skal jo ordnes, ligesom hun gør med mine 2 andre sønner, som er på hans alder i øvrigt. Og så kommer han jo hjem hos os som et medlem af familien. Han banker ikke på længere. Han er bare ind og siger, hej skat. Det kan han sige på dansk. Og det er sådan, vi har det hjemme hos os. Vi spiser tit middag hos os, og vi griller og spiller fodtennis og prøver at holde hans humør op. Og så han er bare blevet et medlem af vores familie. Havde du regnet med det, da du gik ind til det her, du skulle tolke? Og nu har du fået en ekstra søn nærmest? Nej, det kan man jo ikke regne med. Altså, man ved jo ikke, om kemien er der. Og i starten var jeg jo ansat til at tolke simultan på træningsbanen og taktikmøder. Og jeg sad også på bænken i kampene, så længe han var klar. Det er jo ikke noget, man kan spå om, hvordan en kemi er. Nej, så det havde jeg faktisk ikke. Y la verdad que significó mucho para mí, Dole y toda su familia, porque desde que llegué aquí en Dinamarca me ayudaron todo lo que yo necesitaba. Entonces, ellos significa mucho para mí aquí. Y la verdad que en todo me ayudan. Todo lo que yo necesito, siempre me comunico con el señor Dole y me ayuda en todo. Sí, después del entrenamiento, cuando estoy un poco cansado, me voy a descansar en la casa. Y después a la tarde me voy junto a ellos y jugamos un poco de fútbol tenis a la tarde. Y le gano a todos. Og nu taler du jo spansk, men det er jo der jo ikke så mange nede i omklædningsrummet, der gør, så tæsker du ham også lidt for at lære engelsk?
Ja, jeg er meget efter ham omkring det engelske, og jeg prøver virkelig at snakke engelsk til ham, ikke? Og sige til ham, nu skal du svare mig på engelsk, ikke? Og det er svært for ham, men og mange spansktalende er ikke så stærke ude i engelsk, ikke? Vi kan se de spillere, der har spillet i Premier League til Vesa Agüero, de har dårligt lært engelsk der, ikke? Så det handler også om at have sprog og have tæft for det, og det er jo ikke alle, der er lige gode til det, men han knokler for det, det gør han virkelig. Så han prøver, han snakker meget med mine sønner på engelsk. Den ene kan lidt mere spansk end den anden, og den anden, der er det kun engelsk, ikke? Ja. Men så er det også det der med, hvor ligger man sit fokus? Han vil jo garanteret helst bruge al sin tid på genoptræning. Jo, og plus at det måske også er rigtig trygt og afslappende for ham, bare at kunne snakke spansk og være i sit S, ikke? Han er jo ret alene her, hvis ikke det var for os, ikke? Ja. Så, men jeg vil så også sige, at holdkammeraten har været rigtig gode til at tage imod ham og integrere ham og lave fis med ham, både på spansk og på engelsk. Der er nogen, der kan nogle gloser fra deres gymnasietid, ikke? Så de har taget sindssygt godt imod ham. Y bueno, siempre intento mejorar. Ahora, bueno, no ahora, siempre suelo tener mi clase de inglés. Así que cada día mejor con eso. Y muy bien, la verdad que ahora la pasé muy bien en el verano. Es impresionante todo. La verdad que también es muy sorprendente de que a las 3 de la mañana amanece todo y a las 11 de la noche recién empieza a oscurecer. Y la verdad que la pasé súper bien. En invierno no. En invierno no, para nada. En invierno no. Uy, la verdad que significó mucho ganar la liga. Significó muchísimo porque... Bueno, ese título la verdad que significó muchísimo para nosotros, para el club, para toda la hinchada. Y la verdad que muy feliz también por lograr ese título, porque mi primer año tengo la gran suerte de poder lograrlo, ese título, y muy feliz por eso. Y ahora nos espera una nueva temporada que esperemos que en cada partido podamos luchar todos juntos como lo hicimos la temporada pasada para poder lograr nuevamente ese título si es que se llega a dar otra vez. Hvordan har du oplevet det her tæt på? Har det altså været inspirerende at se ham? Helt vildt, helt vildt. Altså, jeg så jo ham komme. Glad og tilfreds med at skulle starte på en frisk i Danmark og spille en fantastisk kamp. Og så blive skadet, en voldsom skade måske, det værste skade for en fodboldspiller overhovedet. En korsbåndsskade og til og med en ledbåndsskade. Og så nedturen. Han var enormt ked af det. 5 dage efter skulle han spille mod Argentina og Messi med Paraguays landshold. Men det har været inspirerende at se, hvordan han har taklet det. Og han virkelig har tæsket fitnesscenteret. Ja. Hvordan har du set hans udvikling sådan personligt fra nærmest kun at have dig og din familie til, altså har han fået udvidet sit netværk også sådan socialt? Jamen altså, det han siger, det er, at den modtagelse, han har fået her i Brøndby, den er meget mere varm, end han fik i Schweiz. Han er simpelthen så glad for at være her. Han er utrolig glad for Danmark. Han synes, at folk bare er hjertelige og varme. Så det har været positivt.